Velkommen til alle jer nye studerende. Jeg håber, I får nogle fantastiske første dage. Jeg kan selv huske sommerfuglen i maven ved at træde ind i et lokale, hvor man ikke kender et øje. Men jeg håber alligevel, at I vil prioritere det sociale, lukke hinanden lidt ind og droppe filteret, fordi så tror jeg både jeres studieår, men også det faglige fællesskab bliver stærkere. Tillad jer selv, at det også kan være svært. Det bliver det for os alle sammen en gang imellem. Og det vigtigste er ikke, om man snubler, men om man kommer op igen, måske ovenikøbet lærer lidt af det og har et fællesskab undervejs. Jeg håber, I får nogle fantastiske studieår. Gør jer umage, men husk også at leve livet.